bare de her ekstra 85 kilo, så røg den en masse.
Så fik vi sat den hvide spiler op. Vi er faktisk først i vores, i vores start nu. Og vi er kun sejlet. Kom lige deroppe. Og vi er kun sejlet 20 minutter. Yes. Og om 15 minutter, så er vi forrestbåd. Tror du ikke?